Alle troede, hun var en prinsesse. Helt til hun nægtatte kysset og ødelagde alt. Ingrid stod på torvet i sin lille landsby, umulig og ikke lægge mærke til. Håret hendes, gylden som solstråler, flagrende i vinden. Hun var stærk, både i krop og sjæl. Men i dette Norges strenge samfund blev hun ofte set på som en rebelsk prinsesse, selvom hun ikke havde noget slot at kalde hjem. Hun havde altid nægtet at følge de traditionerne, som pressede hende til at være noget, hun ikke var. Dette var hendes daglige kamp. Så kom han. Prins Erik, forklædt som en vanlig handelsmand. Han prøvede at undslippe det storslotte hoffet. Ønene, hans lyst er jo længsel, men han bar også et tungt hjerte. Han ønskede at vide, hvad ægte kærlighed var, hvad det betydede at være elsket for den han faktisk var, og ikke bare for sin titel. Omgivelserne var fyldt med nysgerrige blik. Folk mumlede og pægte, usikre på hvad de så. Da Erik nærmede se Ingrid, var hun ikke klar over, hvem han var. Alligevel et elektrisk lag af spænding hang mellem dem. Kan jeg få lov til at kysse dig? Vakre dame, spurgte han, blikket hans glitrende, som de stjernerne, som sjældent kunne ses over de tætte skyene. Ingrids hjerte bankede, men det var ikke af romance, det var af beslutsomhed. Nej, svarte hun, stemmen klar som krystal. En iskaldt vind blåste, og for et øjeblik var det som om tiden stod stille. Folk stævnede. Slægt kunne ikke ske en kvinde af folket, som afviste en prins. Rygterne begyndte at svirre som modbydelige fluer. Hun vidste, at konsekvenserne skulle blive alvorlige. Det gik rygter om forræderi, om kærlighed, som tilsidesatte pligten. Det blev en skandale, som rystede både riget og den kongelige familien. Hjertet hendes blev tungt. Hvad havde hun gjort? Havde hun sat både sig selv og landet i fare? Erik på sin side stod nå med et hjerte i stykker. Hvorfor? Spurgte han, stemmen lav, næsten hviskende. Fordi jeg ønsker at blive elsket for den jeg er, svarte hun, selvom hun tjente frygtens lynge se rundt hende som en stram snare. Hvad ville ske nu? Hvilke mørke hemmeligheder skjulte se bak dette øjeblikket? Tilskuere så på dem med blandinger af chok og fryd. Se på dem, hviskede de, virker det ikke rart? Nogen lå, andre snudede sig bort. Det sociale presset var overvældende. Ingrid følte de kalde blikkene på sig som stikkende nåler, og hun indså, at hun måtte kæmpe mod mere end bare samfundets stolte traditioner. Livet hendes og Eriks sit havde allerede blivet kompliceret. Hvad ville ske, om de skjulte fiendene udnyttede denne situationen? Begær og magtspil lurte i skyggene, klar til at gøre situationen endda farligere. Ingrid var fast bestemt. Hun måtte stå for det, hun troede på, men til hvilken pris? Det var ikke bare en uskyldig afvisning længere. Når var det en kamp for kærlighed, liv og værdighed. Ej, før vi fortsætter med denne utrolige historien, må jeg give dig en vigtig advarsel. Mange abonnenter har rapporteret, at YouTube fjernede abonnementerne deres uden forvarsel. Tag en rask tit på den røde knappen nedenfor for at sikre, at du fortsat er abonneret på kanalen. Jeg vil ikke, at du skal gå glip af noget af det eksklusive indholdet, som kommer. Og når du først er der, giv en kraftig tommel op. Det hjælper mig virkelig med algoritmen. Og fortæl mig i kommentarfeltet, fra hvilken by ser du på. Jeg elsker at blive kendt med hver eneste fantastiske person, som er en del af dette fællesskabet. Din deltagelse gør hele forskellen. Lad os prate sammen. Ingrids verden snurrede rundt. Hun kunne føle blikkene fra mængden. De var som kvælertak. Prins Erik stod der. Øjnene hans var fulde af følelser, hun ikke helt forstod. Frygten lurte i baggrunden, men det var noget andet, som gnagte i hende. En uro, hun ikke kunne sætte fingeren på. Hun ønskede at fight back mod opfatningene. Men hvad, om hun bare gravede sig dybere ind i problemer, hun ikke kunne kontrollere? Og så, i et øjeblik, som skar gennem stilheden, eksploderede det. En frygtelig lyd som et knust spejl skar gennem torvet. Mennesker begyndte at skrige. Ingen så, hvor det kom fra, før det var for sent. En ukendt skikkelse brød sig igennem folkemængden. En mørk kappe, som flagrede bak ham. Det var som om scenen skiftede fra et romantisk drama til en skrækfilm. Ingen kan blive forelsket i en vanlig kvinde, råbte manden.
en vred ånd, som bar på en gammel krangel. Lyden af hans stemme var som lyn, som delte himmelen. Kundskab om hendes sande identitet vil ødelægge dig, prins. Ingrids åndedrag stoppede. Sande identitet. Hun lænte sig fremover, hjertet hamret vildt. Skikkelsen var kendt, men hun klarede ikke at pladse ham. Havde han forbindelser til fortiden hendes? Mørke hemmeligheder truede med at overvælde hende. Hvad snakker du om? Erik virkede forvirret, men også sint. Du lyver. Det er hun, som lyver, løgneren, råbte manden tilbage, og ansigtet hans var fuldt af moral og sinde. Folkemængden begyndte at mumle. Øjnene deres hoppede mellem Ingrid og manden, som om de var skuespillere i et teaterstykke, ingen af dem ønskede at være en del af. Ingrid rykkede tilbage, knærne svigtede. Kendte hun ham? Havde hun gjort noget for at fortjene denne afsløringen? Hvorfor? En rystelse gik gennem hende, og panik lyste op i magen som en flamme. Hvad om hun var anderledes, end hun troede? Hvad hvis noget hun helst ville glemme kom op til overfladen? Folket begyndte at trække sig tilbage. Ansigtene var fyldt med blanding af frygt og nysgerrighed. Nej, det er ikke sandt, skreg hun, men stemmen hendes var svag. Hun tog et steg mod Erik. Dette kunne ødelægge dem. Lad han ikke få kontrol over situationen, tænkte hun. Men så fra mængden begyndte nogen at viske ord, hun frygtede. Ord, som kunne kaste skygger på hendes liv. Så skjede det. Kapper og hatter sprøjtede i alle retninger, som om stormen grejede og greje sømat af. Alles hænder! Den mystiske manden strak ud hånden og viste frem noget glitrende. En ring. Se, denne er din, Ingrid. Den beviser alt. Du er ikke bare en vanlig kvinde. Du tilhører et rige, som blev glemt. Latheten fra jubelen snudde sig til horror. Rygtene skabte bølger, og Erik snudde sig mod hende. Øjnene hans var fyldt med forvirring. Er dette sandt? Ingrid stod der, lamslået. Svaret lå på tungen hennes, men ordet blev liksom sittende fast. Tårerne hun kæmpet mod pressede sig frem. Det hun trodde var en frihetskamp kan nå bli en nettside av ulv i fåreklæder. Hvilken pris måtte hun betale? Hvad ville dette betyde for dem? Kraften i afsløringen hang i luften tykt som tåge, og det føltes som om verden snurrede bort fra hende. Hun vidste ikke, hvordan det ville ende, men en ting var klart. Alt hun troede hun vidste, var i færd med at kollapse som et korthus. Ingrids verden snurrede rundt. Hun kunne føle blikkene fra mængden. De var som kvælertak. Prins Erik stod der. Øjnene hans var fulde af følelser, hun ikke helt forstod. Frygten lurede i baggrunden, men det var noget andet, som gnavede i hende. En uro, hun ikke kunne sætte fingeren på. Hun ønskede at kæmpe tilbage mod opfatningene. Men hvad om hun bare gravede, se dybere ind i problemer, hun ikke kunne kontrollere? Pludselig, som om luften selv blev revet bort, trådte den mørke skikkelsen nærmere. Han hævede hånden, og folkemængden stilte sig i en uhyggelig stilhed. En skarp latter brød ud fra manden. Der aner ikke, hvad denne såkaldte prinsessen skjuler. Verden er mye mere kompleks end det der ser. Ingrid trak pusten dybt. Skikkelsen var kendt, men hvorfor? Hun huskede ikke ansigtet, men det gik en kulde gennem hende. Du, hvem er du? Spurgte hun, stemmen hendes svag, knapt mere end et visk. Han smalt bengangne mine. Alt du trænger at vide, Ingrid, er, at du ikke er den, du tror, du er. Din ægte identitet vil ændre alt. Murmringene fra mængden vokste. Hvad mener du? Råbte Erik, hjertebank som tordenvejr. Slip os, fortæl os, hvad du ved. Dramatikken fra de skjulte hemmelighederne, som hang i luften, var elektrisk. Ingrid kendte hjertet. Sit presse mod brystet, som om hun var fanget i en fælde. Nej, dette er ikke sandt, skreg hun, men tvilen rant ind i tankene hendes. Hvad hvis det var noget, hun havde gemt bort? Så, med et bråt og uventet bevægelse, strakte manden ud hånden og kastede en liten sølvfarvet genstand i bakken. Det smalt som et lyn. En liten eksplosion af lys fyldte torvet, og folk skreg i panik. Ingrid knipsede op faldet sine. Hvad har du gjort? Skreg hun til manden i kappen.
Hun kunne se Erik blive trukket tilbage af en af de nervøse soldaterne, som havde stilt sig op for at beskytte ham. Det lysende lyset forsvandt like raskt, som det kom, og i det, som føltes som en evighed, gled en mørk skygge ind fra kanten af torvet. En kvinde i en kappe, den samme mørke kappens ansigt, svømte ind i Ingrids syn. Husk, Ingrid, hviskede hun hissig. Du er ikke alene. Jeg har ventet på dette øjeblikket. Hvad mener du? Spurgte Ingrid forvirret. Den nye ankomsten, en ukendt, så nær inducerede frygt. Manden i mørket pegte mod Ingrid med en skudt finger. Dette er ikke bare en enkelt skandale, prinsesse. Din fortid er dradt frem fra skyggene. Du ved ikke, hvad slags kræfter, som jager dig. Stop, råbte Erik. Han var oprørt og frustreret. Giv os svar. Hvem er du, Ingrid? Hvad i al verden sker? Ingrids hjerte raste. Hemmelighedene slyngede sig rundt hende som en tyk tåge. Hun følte sig hjælpeløs. Kanskje jeg ikke ved alt, indrømmede hun, og stemmen knak. Men at blive afvist af dig, af alle mennesker, magtspillende lurer i skyggene, og kanskje jeg ikke er den, jeg troede. Den modtatte afsløringen hang i luften som et varslet storm. Alt hun troede, hun vidste om sig selv, om hvem hun var og hvad hun ville have, blev trukket ind i tvivlens klør. Rygtet om hendes sande natur kunne rasere ikke bare hendes liv, men alt rundt hende. I opstandelsen begyndte en anden person at gemme se mellem mængden. En ung jente, som så på scenen med store, rede øjne. Ingrid, råbte hun, stemmen hendes skarp som kniv. De ved, hvem du virkelig er. Gulvet under Ingrid virkede at vakle. Alt hun troede, hun vidste, begyndte at smuldre. Hvad betydde dette for dem? En ny virkelighed lurte i skyggen, og hun vidste, at hun måtte finde svaret, før det var for sent. Ingrids hjerte raste. Den plagsomme stemmen fra den mørke skikkelsen var som klør, som rev i sjælen hendes. Overraskelsen lyste i folks ansigter. Frygten raste, og mumlingen voksede til en brummende summing. Hvad mener du med, at hun ikke er den, hun tror, hun er? Råbte Erik, men ordene hans blev druknet i kaoset rundt dem. Kvinden i kappe trådte frem med blikket fastfæstet på Ingrid. Det er på tide, at du husker, Ingrid. Du bærer på en hemmelighed, som kunne forandre alt. Hendes stemme bar tyngden af fortiden, som en gammel sang, som ikke ville blive glemt. Ingrid ønskede at skrige og rømme fra denne konfrontationen. Det føltes, som om bakken forsvandt under hende. Hvem er du? Spurgte hun. Stemmen skælvende. Kvinden brast ud i latter. En kald og skærende lyd. Kanskje min identitet er mindre vigtig end din. Du tilhører ikke bare et vanligt liv. Din sande natur har været skjult for dig. Betragterne var stille nå. De blev henrygt af dramatikken, men også reddet. Den underliggende spændingen var som en elektrisk strøm, som cirkulerede gennem luften. Nej, det er ikke sandt, udbrød Ingrid. Hentede hendes knude den ring på fingeren. Den glitrende metallet kendtes kaldt mod hjertet hendes. Jeg er Ingrid, bare Ingrid. Det føltes som tidens tand boret se ind i hende. Gamle minder begyndte at flomme i overfladen, men de var forvirrende, uklar og ubegribelige. Hvad var det, hun havde glemt? Der kastede manden i kappe ud armene og råbte, uanset hvad du tror, kan ikke fortiden skjules. Dit blod er ikke bare af folket, det er kongelig. Tiden har kommet til, at du må genvinde din plads. Folket begyndte at riste på hovedene. En prinsesse, hvordan kan det være? Mumlingen var som en behagelig melodi. Nogen lå, mens andre så på Ingrid med frygt. Er dette sandt? Spurgte Erik, og blikket hans var præget af forvirring, en tvivl, som strubede ham. Ingrid, sig noget. Ingrid svigtede, knærne skælvede. Jeg ved ikke. Denne følelse som smuldrede som sand mellem fingrene hendes, kanskje de lyver. Det blikket fra den mørke skikkelsen, det gnavede se ind i hende. Du kan ikke løbe bort fra sandheden. Se på ringen, Ingrid. Og så som om alt skulle raste, begyndte ringen at gløde. En strålende lys skøjt op mod himlen. Alle så på, stummelt, forbløffet over denne magiske hændelsen. Ingrid blunkede, besat af lysstrålen. Hvad sker? Ringen! Den er nøkkelen! Du har kraften til at knuse lænkene af fortiden. Du er mere end bare Ingrid.
Pludselig smalt det en bølge gennem mængden. Folk trampede bakover i panik, som om jorden under dem blev rystet. Støvet blev til et mørke, som rullede ind fra kanten af torvet. Og så kom det. En stor skygge mørkere end natten selv. Den strømmede mod dem med raseri. En stemme, rungende og genklang, skreg: Ingen skal tage hendes plads. Alt er i færd med at gå tabt. Ingrid så på Erik, som var dybt rystet. Men før hun kunne sige noget, udfoldede en virvelvind sig. Mørket slyngede sig rundt dem, alt blev kaos. Lysene fra ringen blev slukket i et øjeblik, og Ingrid, fortvilt, kendte kraften fra det gamle komme til live. Var hun virkelig prinsesse? Hvad betydde dette for fremtiden? Folk råbte, krænkelser vedrørende fortiden blev kastet frem. Konsekvenserne af alt, som skete, var som en bølge, som nærmede sig. Den truede med at kaste dem alle om på dybt vand. Og i hjertet hendes vidste Ingrid, at hun nu stod over for en skæbne, som ville forandre alt, hun troede, hun vidste. Men hvad ville det koste? Ingrid kendte trykket fra mængden øge. Mørket, som nærmede sig, var som en bølge af frygt, som skyldte over hende. Hver puls i kroppen hendes var fyldt med en skræmmende usikkerhed. Hvad sker, hviskede hun, men ordene hendes blev druknet af den kaotiske summingen fra folket rundt dem. Den mørke skikkelsen trådte nærmere. Ansigtet hans var delvis skjult, men øjnene brændt som flammer. Du kan ikke skjule dig længere, Ingrid. Din tid er kommet. Det skarpt, melankolske blikket hans holdt et løfte om afsløringer, om hemmeligheters brutalitet. Hun rykkede instinktivt tilbage. Du kender ikke mig, råbte hun, men stemmen hendes var svag. Konkurrencen mellem skræk og beslutsomhed rullede over hende som et stormfuldt hav. Ingen ved, hvad jeg bærer. Folk ved mere, end du tror, svarede manden. Han hævede hånden terrorskabende. Beskyttere af fortiden har altid været i nærheden. Du blev født for større ting, men sandheden drukner i frygt. Folk begyndte at mumle. Det var som en bølge af gisp og hvisking, som vaskede over torvet, som om både chok og spænding fik verden til åstivne. Hvad mener du? Spurgte Erik. Nerverne hans var synlige. Øjnene hans var fyldt med både bekymring og nedstemthed, som om han ledte efter noget, han havde mistet. Men ingen fik svar. I stedet smalt det i luften. En lysglimt, som om solen pludselig havde kastet sig ned fra himlen, eksploderede fra ringen, som Ingrid holdt. Den skinte så intenst, at folk måtte dække øjnene. Støjen fra torvet stilnet, som en stilhed før en storm. Ingrid knyttede hånden om ringen. Hvad var kattens skjulte kraft? Den glødede af egen vilje nå. En aura af lys, som svømte rundt hende. Hvad betydede det? Og så, like bråt som det startede, forsvandt lyset. Det etterlot, se en fingerbøl og mørke. Folk skreg, nogen besvimte, andre løb for livet. Ingrid stod der, uden at vide, hvad som netop havde sket. Slik måtte det være at stå i centrum af et kaos. Du må huske, Ingrid, råbte kvinden i kappe, stemmen hendes skarp som kniv. Din kraft er ikke din alene. Din sande identitet kan redde os. Ingrid følte en chokkerende bris i brystet. Hvad snakker du om? Hun var forvirret. Hendes hjerte raste, og hun begyndte at svette. Var hun virkelig en del af noget så stort? Noget, som strak sig ud over hendes forståelse? Og så, akkurat når de troede situationen var afklaret, trådte en anden kvinde frem. Hendes blik var som is. Stop, hun råbte. Du har ikke retten til at afsløre alt for hende. Stemmen bar på en autoritet, som ingen andre havde. Og hvem er du? Spurgte Ingrid skælvende, men oprørt. Kvinden smilte sardonisk. Jeg er en del af fortiden, du glemte, Ingrid, og jeg har ventet på denne dagen. Folk så på vidt ydmygelse. Men hvem var hun? Hvilke hemmeligheder bar hun? Shadows kastede over ansigtet hendes, og Ingrid indså, at dette var mere end bare en skandale. Dette var krig mellem gamle kræfter og nye alliancer. Lufta var rik og spænding. Hver pause var som en stram snor. Det var som om hele torvet holdt pusten. Din skæbne er en mørk labyrint, fortsatte kvinden. Men en labyrint kan altid navigeres, hvis du har kartet, og det er jeg, som har det. Skridtene og murmurene fra folket blev højere. Erik så bort fra Ingrid til den ukendte kvinden.
Hvad mener du med det? Det du ikke ved, kunne forandre alt. Ingrid, tilhører du de glemte eller de huskede? Valget er dit, men kræftene, som skjuler sig i skyggene, ved om dig. De vil ikke tillade dig at undslippe. Kraften af de skræmmende åbenbaringerne truet med kaste dem ind i endda dybere konflikt. Ingrid følte sig overvældet. Tænk om alt hun troede var sandt, bare var en maske, som skjulte en helt anden virkelighed. En virkelighed, hun kanskje ikke ønskede at se. Og der, udenom måneskinnet som strålte, opdagede hun noget glitrende i kvindehåndens mørke. En nøkkel. Hvad lå bag låsen til denne labyrinten? Gennem øjnene til folket mødte hun et spejl fuldt af angst og forventning. Hvad om svaret var i den herskende fortiden, i hemmelighederne hun troede hun havde glemt? Vi er i færd med kaste os ud i en sjælens ørken, hviskede den ukendte kvinde. Og det som kommer vil ikke bare forandre dig, men hele riget. Ingrid blev stående overrasket. Hendes hjerte dunkede som en trommevirvel, men i hjørnet af sin sjæl vidste hun, at alt hun troede hun vidste, når hang i balance. Skæbnens veje var mørke, og vejen foran dem var drevet af ubarmhjertige kræfter. Hvad ville ske næste gang de mødtes? Og hvordan ville de stå mod en fortid, som ønskede at kræve sin plads? Ingrids hjerte raste. Den plagsomme stemme fra den mørke skikkelsen hang i luften, og hun kunne føle svetten rende ned over ryggen. Folkets hvisking blev til en storm af forvirring og frygt. Stop, råbte hun, men ordene hendes var svage mod bråket. Kvinden i kappe trådte frem med et blik, som kunne skære gennem stål. Du må huske, Ingrid, du bærer på en hemmelighed, som har magt til at ændre alt. Folk begyndte at mumle, ansigtene var fyldt med forundring og uro. De så på Ingrid, som om hun var en gåte, som trængte at løses. En hemmelighed, spurgte hun, stemmen hendes knak under trykket. Hvad snakker du om? Din fortid er knyttet til strid mellem to riger, svarede kvinden, nervene hendes bruste. Dit liv har været en løgn. Det er på tide, at du lærer sandheden. Ingrid begyndte at tvivle. Hvad hvis denne kvinden snakkede sandt? Hvad vidste hun om fortiden, som gjorde, at hun så på Ingrid med slik intensitet? Så skærede det. Det eksploderede som et lyn. En uventet og kraftig lysglimt fyldte torvet, og en høj, lysende figur trådte ud fra mørket. Ingen har ret til at afsløre hende, råbte stemmen, afbrudt af et kraftigt ekko. Det var dronningens vagtmester, en skikkelse så skræmmende, at folk trak sig tilbage i frygt. Det er ikke din plads, Astrid, Ingrid kaldte ud til vagtmesteren. Du ved, hvad som sker. Forklar mig. Hold dig una, skreg vagtmesteren, men Ingrid kunne se usikkerheden i hans øjne. De skjulte hemmelighederne hjalp ham ikke længere. De fleste verdener er bygget på løgner, sagde Astrid, og blikkede hendes flakkende mellem dem. Men denne gang kan sandheden redde dig. Som en kat, som drar sine klør, slap vagtmesteren et rasende blik mod Astrid. Tænk dig om, du sætter alt i fare. Og så uden for varsel kastede Astrid den glitrende ringen mod Ingrid. Den fløj gennem luften, som om den havde egne vinger. Ingrid strakte hånden ud for at fange den. Ringen traf hende som en varm flamme. Det smalt som et tordenvejr. En voldsom eksplosion af lys omfavnede hende. Folk besvimte, og Ingrids verden snurrede rundt. Da lyset ebbede ud, stod hun midt i torvet, men alt var forvandlet. Hun så ned på ringen og opdagede en inskription, hun aldrig før havde lagt mærke til. Arven fra de glemte. Hjertet sank i brystet hendes. Det var som om en tidevands bølge af magt havde slået over henne. Astrids ansigt blev blekere. Du måtte aldrig ha fått den, viskede hun, stemmen næsten knust av frygt. Den ringen vælger sin ejer. Med det var Ingrids blod kalt tilbage til fortiden som en sky af minder. Uventede billeder dukkede op, slot, kriger, mennesker hun aldrig havde mødt, men som føltes som familie. Du er ikke bare en vanlig kvinde, Ingrid. Du er datteren af en falden dronning, sagde vagtmesteren rasende. Det er grunden til, at de forfølger dig. De ved ikke, hvad som vil ske. Ingrid trak pusten dybt. Hver nerve i kroppen hendes vibrerte. Sagde hun. Stemmen blev svagt, før hun hævede den igen. Hvorfor skulle nogen? Hun stoppede op, opslugt af tankene.
Hvem havde ventet på hende? Dronningens vagtmester trådte frem. Ansigtet hans var præget af fortvilelse. De vil ikke stoppe, før de får tak i dig, Ingrid. De vil bruge dig som et våben. Folk begyndte at trække sig bort. Stemmene deres var bare hvisker nå, fyldt med skræk. Hvad gør vi nu? Spurgte Erik. Udtrykket hans var blandet med både rædsel og hensynsløshed. Tiden render ud, Ingrid. Du må vælge. En kulde kørte op gennem Ingrids ryg. Hun havde altid følt sig som en outsider. Nå, med denne uventede afsløring blev alt, hun troede, hun vidste om sig selv og sin plads i verden snud på hovedet. Ville hun blive en dronning, eller ville hun miste sig selv i denne kampen? I det hun så på Erik, så hun også noget mye dybere. En frygt, hun aldrig havde set før. Er du altid med mig, eller er det en test? Spurgte hun. Stemmen fik en nyt lys. Pludselig, som et ekko af fortiden, hørte hun en grusom latter bak sig. De troede, de kunne skjule sandheden, sagde en skikkelse. Det var manden i kappe igen. Men nu er det for sent. Ingrid lurte på, hvordan hun kunne gå tilbage til et liv, hun aldrig havde kendt. At fortiden, landsbyens hemmelighed, mørkede hun, forsøgte at undslippe jaget hende. Hendes puls bankede. Hvad ville blive det endelige valget? Valget mellem fortid og fremtid, mellem frihed og skæbne, hang i luften som en åbenbaring fra en myte. Og så i det øjeblikket blev lyset fra ringen blasere, og hun vidste, hemmelighederne ville afdække mere, end hun nogensinde havde troet. Hendes liv, den verden hun skabte rundt sig, var i færd med at blive ændret på måder, hun aldrig kunne forudsige. Ingrid kendte trykket fra mængden øke. Mørket, som nærmede sig, var som en bølge af frygt, som skyldte over hende. Hver puls i kroppen hendes var fyldt med en skræmmende usikkerhed. Hvad sker, hviskede hun, men på kappen til Astrid blev lydene fra folkemængden brusende. Kvinderne i kappe trådte frem, et intenst blik i øjnene. Du må huske, Ingrid, du bærer på en hemmelighed, som har magt til at ændre alt. Folk begyndte at mumle. Ansigtene deres vidnede både om forundring og uro. De så på Ingrid, som om hun var en gåde, som måtte løses. En hemmelighed, spurgte hun, stemmen hendes knak under presset. Hvad snakker du om? Din fortid er knyttet til strid mellem to rikker, sagde Astrid, nervene hendes bruste. Dit liv har været en løgn. Det er på tide, at du lærer sandheden. Ingrid begyndte at tvivle. Hvad om denne kvinde snakkede sandt? En klynge af usikkerhed og angst rullede gennem hende. Dronningens vagtmester flyttede sig nærmere. Ansigtet hans var stramt af bekymring. De troede, de kunne skjule sandheden, sagde han med et skarpt blik mod Astrid. Men nu er det for sent. Uden for varsel kastede Astrid den glitrende ringen mod Ingrid. Den fløj gennem luften som en meteor, og Ingrid strakte sig for at fange den. Da ringen traf hende, sprøjtede et lyst lys ud som en eksplosion. Folk måtte dække øjnene, mens et blændende hvidt lys fyldte torget. Ingrid fik et glimt af ansigtene rundt sig. De var nu frosset i chok. Da lysglimtet blev svækkere, opdagede hun, at noget havde ændret sig i hende. Hun så ned på ringen og så en inskription, som glødede, arven fra de glemte. Hjertet sank. Hvad betydde dette? Folk begyndte at mumle. Spændingen i luften blev tyk. Astrid begyndte at riste på hovedet. Ansigtet hendes blev blækere. Du måtte aldrig have fået den, hviskede hun, stemmen næsten knust af frygt. Den ringen vælger sin ejer. Nå begyndte Ingrid at føle sig overvældet. Denne kraften, som ringen gav, var skræmmende. Hvad betydde det, at hun bar på en arven? Bildene fra fortiden flommede gennem hullet hendes. Barndomsminder, ansigtene til mennesker. Hun følte, hun kendte, men aldrig havde set. Du er ikke bare en vanlig kvinde, sagde vagtmesteren, og det var som om stemmen hans blev stærkere. Du er datteren af en falden dronning. En kongelig arving, som må tage din plads. Ingrid så på Erik. Øjnene hans pregede af både håb og frygt. Betyder det, at du er? Han kunne ikke fuldføre sætningen. Ret før hun rak at svare, brød en ny figur gennem mængden. En ung kvinde, bortgemt og skamfuld, men med en styrke, som lyste op ansigtet hendes. Ingrid, råbte hun, stemmen hendes skarp og klar. Ikke tro dem! Ikke tro på dem!
Ingrid snudde seg mod den nye indgangen. Forvirringen gnagde i magen hennes. Hvem er du? Kvinden trådte frem mod lyset, ansigtet som et bilde og bestemthed. De vet ikke, hvad de snakker om. Din mor, hun er ikke død. Hun har været fanget. Det dundrede i hovedet hendes. Hendes egen mor, men hun havde fået vite, at moren havde dødt, da hun var baby. Hvad mener du? Spurgte Ingrid. Chokket rullede gennem hende. Det var aldrig noget uheld, Ingrid. Dronningen blev forrådt af de hun stolte på. Hun er ikke død. Hun har blivet holdt fanget i skyggenes rige. Den beskeden traf som et lyn. Skyggenes rige, var det dette fortiden skjulte for hende. Smertene hun havde bært, det hun troede var. Tapet var bare begyndelsen. Folkemængden var stummende stille. Så mange ansigter fyldt med frygt og undring. Hvordan kan du sige dette? Spurgte Erik mistroisk, men også fanget af håbet som bruste. Fordi jeg er søsteren din, sagde kvinden, stemmen hendes rystende af intensitet. Og tiden har kommet for bliv forrent. Vi kan redde hende. Ingrids hjerte raste i brystet. Søster var alt hun troede hun vidste om sig selv i færd med å smuldre. Hun så på ringen, som fortsat glødet, og følte kraften, en kraft hun ikke vidste hun havde, og alle hemmeligheder i fortiden, som truede med å briste. Dette var ikke bare en skandale, det var en krig, som lå foran dem. Mørket snek se en arken, og med det kom en skygge. Ingen kan redde dig, Ingrid, råbte manden i kappe, hans ansigt mere end skræmmende nå. Dine røtter er mere komplicerede, end du aner. Du er fanget i en konflikt, du ikke kan forstå. Dagens lys blev knust af en bølge af mørke. Ingrid havde aldrig følt sig mere for længst, og alt hun troede hun vidste om, hvem hun var nå i opløsning. Hun må tage dette valget. Valget mellem alvorlig belastet fortid og et ukendt, men muligens strålende fremtid. Hvad ville hun gøre? Hvad ville konsekvenserne blive af de hemmelighederne, som blev afdækket? Det var nå eller aldrig. Ingrid kendte trykket fra mængden øke. Mørket, som nærmede se, var som en bølge af frygt, som skyldte over hende. Hver puls i kroppen hendes var fyldt med en skræmmende usikkerhed. Hvad sker? Viskede hun, men Astrids stemme blev knapt hørt over bråket fra folkemængden. Kvinden i kappe trådte frem, et intens blik i øjnene. Du må huske, Ingrid, du bærer på en hemmelighed, som har magt til at ændre alt. Folk begyndte at mumle. Ansigtene deres vidnet både om forundring og uro. De så på Ingrid, som om hun var en gåde, som måtte løses. En hemmelighed, spurgte hun, stemmen hendes knak under presset. Hvad snakker du om? Din fortid er knyttet til strid mellem to riger, sagde Astrid, navne hendes bryste. Dit liv har været en løgn. Det er på tide, at du lærer sandheden. Ingrid begyndte at tvile. Hvad om denne kvinden snakkede sandt? En klynge af usikkerhed og angst rullede gennem hende. Dronningens vagtmester flyttede se nærmere. Ansigtet hans var stramt og bekymring. De troede, de kunne skjule sandheden, sagde han med et skarpt blik mod Astrid. Men nå er det for sent. Uden for varsel kastede Astrid den glitrende ringen mod Ingrid. Den fløj gennem luften som en meteor, og Ingrid strakte sig for at fange den. Da ringen traf hende, sprøjtede et lyst lys ud som en eksplosion. Folk måtte dække øjnene, mens et blændende hvidt lys fyldte torget. Ingrid fik et glimt af ansigtene rundt sig. De var nå frosset i chok. Da lysglimtet blev svækkere, opdagede hun, at noget havde ændret sig i hende. Hun så ned på ringen og så en inskription, som glødede, arven fra de glemte. Hjertet sank. Hvad betydde dette? Folk begyndte at mumle. Spændingen i luften blev tyk. Astrid begyndte at riste på hovedet. Ansigtet hendes blev blækere. Du måtte aldrig have fået den, viskede hun, stemmen næsten knust af frygt. Den ringen vælger sin ejer. Nå begyndte Ingrid at føle sig overvældet. Denne kraften, som ringen gav, var skræmmende. Hvad betydde det, at hun bar på en arven? Bildene fra fortiden flommede gennem hullet hendes. Barndomsminder, ansigtene til mennesker. Hun følte, hun kendte, men aldrig havde set. Du er ikke bare en vanlig kvinde, sagde vagtmesteren, og det var som om stemmen hans blev stærkere. Du er datteren af en falden dronning.
En kongelig arving, som må tage din plads. Ingrid så på Erik. Øjnene hans prejede af både håb og frygt. Betyder det, at du er? Han kunne ikke fuldføre sætningen. Ret før hun rak at svare, brød en ny figur gennem mængden. En ung kvinde, bortgemt og skamfuld, men med en styrke, som lyste op ansigtet hendes. Ingrid, råbte hun, stemmen hendes skarp og klar. Ikke tro dem, ikke tro på dem. Ingrid snudde se mod den nye indgangen. Forvirringen gnavede i magen hendes. Hvem er du? Kvinden trådte frem mod lyset, ansigtet som et billede af bestemthed. De ved ikke, hvad de snakker om. Din mor, hun er ikke død, hun har været fanget. Det dundrede i hovedet hendes egen mor, men hun havde fået vide, at moren havde død, da hun var baby. Hvad mener du? Spurgte Ingrid. Chokket rullede gennem hende. Det var aldrig noget uheld, Ingrid. Dronningen blev forrådt af de, hun stolte på. Hun er ikke død. Hun har blivet holdt fanget i skyggenes rige. Den beskeden traf som et lyn. Skyggenes rige. Var det dette fortiden skjulte for hende? Smertene, hun havde bært, det hun troede var tappet, var bare begyndelsen. Folkemængden var stummende stille. Så mange ansigter, fyldt med frygt og undring. Hvordan kan du sige dette? Spurgte Erik mistroisk, men også fanget af håbet som bruste. Fordi jeg er søsteren din, sagde kvinden, stemmen hendes rystende af intensitet, og tiden har kommet for at blive forent. Vi kan redde hende. Ingrids hjerte raste i brystet. Søster var alt hun troede hun vidste om sig selv i færd med at smuldre. Hun så på ringen, som fortsat glødet, og følte kraften. En kraft hun ikke vidste hun havde, og alle hemmeligheder i fortiden, som truede med åbriste. Dette var ikke bare en skandale, det var en krig, som lå foran dem. Mørket snek se ind igen, og med det kom en skygge. Ingen kan redde dig, Ingrid, råbte manden i kappe, hans ansigt mere end skræmmende nå. Dine røtter er mere komplicerede, end du aner. Du er fanget i en konflikt, du ikke kan forstå. Dagens lys blev knust af en bølge af mørke. Ingrid havde aldrig følt sig mere forladt, og alt hun troede hun vidste om, hvem hun var nået i opløsning. Og så, som en bølge af lys, opdagede hun en glitrende ting på bakken. En anden ring, men denne var svart som natten. Den virkede kendt. I det hun bølgede se ned for å og plukkede den op, fik hun en mærkelig følelse. Det var som om ringen viskede til hende. Ikke tag den, skreg Astrid, men det var for sent. Ingrid havde allerede løftet ringen. Umiddelbart blev alt lys slukket. Det var som en bunkle til, når hovedet hendes blev fyldt af billeder fra en anden tid. Hun så se selv i et slot. Klærne var rig på guld og sølv. Hun var den, som holdt en flamme, men ansigtet hendes var dækket med sår. Du må vælge, hørte hun stemmen sige. Vælg rigtig, eller alle vil falde. Hun følte et stik af frygt. Hvad betydde dette? Hvad havde hun gjort? Pludselig, foran øjnene hendes, opstod et billede af moren, men det var ikke den hendes barndomsminder havde vist. Denne moren smilte ikke. Øjnene var fyldt med smerte og frygt. Nej, skreg Ingrid og slap ringen, men det var for sent. Mørket havde allerede fanget hende. Alle rundt hende blev stille. Folkemængden frøs som i chok. Ingen vågede at puste. Ingrid følte skygger kaste se over hende. Scenen var nå en frygtelig drøm. Kvindens ansigt blev mærkelig igen, men så snudde hun se for at møde Ingrid. Det du netop har gjort kan redde alt, men det vil også forandre alt du troede du vidste. Ingrid vidste ikke, hvad hun skulle. Ringen rullede bort, og hun følte en tung byrde. Skyggene begyndte at skælve, og i det øjeblikket så hun en stor skikkelse komme mod dem. Det så ud som en drage, men det var ikke det. Alt blev svart, og hun hørte skrig. Hvad sker? Råbte Erik fortvilet. Og i det øjeblikket, mens alt var i færd med at kollapse, skønte hun, at fortiden kan ske ikke var det eneste, som jagede dem. Et mørke, som var mye større, gled mod dem som en storm, og hun havde netop åbnet den døren. Alt sprøjtede i en voldsom bølge, og da hun så op igen, vidste Ingrid, at ingenting ville blive det samme. Ingrid kendte trykket fra mængden øge. Mørket, som nærmede se, var som en bølge af frygt, som skyldte over hende. Hver puls i kroppen hendes var fyldt med skræmmende usikkerhed. Hvad sker? Hviskede hun.
men Astrids stemme blev knapt hørt over. Bråket fra folkemængden. Kvinden i kappe trådte frem, et intenst blik i øjnene. Du må huske, Ingrid, du bærer på en hemmelighed, som har magt til at ændre alt. Folk begyndte at mumle, ansigtene deres vidnet både om forundring og uro. De så på Ingrid, som om hun var en gåte, som måtte løses. En hemmelighed, spurgte hun, stemmen hendes knak under presset. Hvad snakker du om? Din fortid er knyttet til strid mellem to riger, sagde Astrid, nervene hendes bruste. Dit liv har været en løgn. Det er på tide, at du lærer sandheden. Ingrid begyndte at tvivle. Hvad om denne kvinden snakkede sandt? En klynge af usikkerhed og angst rullede gennem hende. Dronningens vagtmester flyttede se nærmere, ansigtet hans præget og bekymring. De troede, de kunne skjule sandheden, sagde han med et skarpt blik mod Astrid. Men nu er det for sent. Uden for varsel kastede Astrid den glitrende ring mod Ingrid. Den fløj gennem luften som en meteor, og Ingrid strakte sig for at fange den. Da ringen traf hende, sprøjtede et lyst lys ud som en eksplosion. Folk måtte dække øjnene, mens et blændende hvidt lys fyldte torvet. Ingrid fik et glimt af ansigtene rundt se. De var nu frosset i chok. Da lysglimtet blev svagere, opdagede hun, at noget havde ændret sig i hende. Hun så ned på ringen og så en inskription, som glødede. Arven fra de glemte. Hjertet sank. Hvad betydde dette? Folk begyndte at mumle. Spændingen i luften blev tyk. Astrid begyndte at riste på hovedet. Ansigtet hendes blev blækere. Du måtte aldrig have fået den, hviskede hun, stemmen næsten knust af frygt. Den ring vælger sin ejer. Når begyndte Ingrid at føle sig overvældet. Denne kraften, som ringen gav, var skræmmende. Hvad betydde det, at hun bar på en arven? Billerne fra fortiden flommede gennem hovedet hendes, barndomsminder, ansigtene til mennesker. Hun følte, hun tjente, men aldrig havde set. Du er ikke bare en vanlig kvinde, sagde vagtmesteren, og det var som om stemmen hans blev stærkere. Du er datteren af en falden dronning, en kongelig arving, som må tage din plads. Ingrid så på Erik, øjnene hans præget af både håb og frygt. Betyder det, at du er... Han kunne ikke fuldføre sætningen. Ret før hun rak å svare, brød en ny figur gennem mængden. En ung kvinde, bortgemt og skamfuld, men med en styrke, som lyste op ansigtet hendes. Ingrid, råbte hun, stemmen hendes skarp og klar. Ikke tro dem, ikke tro på dem. Ingrid snuttede se mod den nye indgangen. Forvirringen gnagde i magen hendes. Hvem er du? Kvinden trådte frem mod lyset, ansigtet som et billede af bestemthed. De ved ikke, hvad de snakker om. Din mor, hun er ikke død. Hun har været fanget. Det dundrede i hovedet hendes. Hendes egen mor. Men hun havde fået vide, at moren havde dødd, da hun var baby. Hvad mener du? Spurgte Ingrid. Chokket rullede gennem hende. Det var aldrig noget uheld, Ingrid. Dronningen blev forrådt af de, hun stolte på. Hun er ikke død. Hun har blivet holdt fanget i skyggenes rige. Den beskeden traf som et lyn. Skyggenes rige. Var det dette fortiden skjulte for hende? Smertene hun havde bært, det hun troede var. Tabet var bare begyndelsen. Folkemængden var stummende stille. Så mange ansigter, fyldt med frygt og undring. Hvordan kan du sige dette? Spurgte Erik mistroisk, men også fanget af håbet som bruste. Fordi jeg er søsteren din, sagde kvinden, stemmen hendes rystende af intensitet, og tiden har kommet for at blive forent. Vi kan redde hende. Ingrids hjerte raste i brystet. Søster var alt hun troede hun vidste om sig selv i færd med at smuldre. Hun så på ringen, som fortsat glødet, og følte kraften. En kraft hun ikke vidste hun havde, og alle hemmeligheder i fortiden, som truede med åbriste. Dette var ikke bare en skandale. Det var en krig, som lå foran dem. Mørket snek se ind igen, og med det kom en skygge. Ingen kan redde dig, Ingrid, råbte manden i kappe, hans ansigt mere end skræmmende nå. Dine røtter er mere komplicerede, end du aner. Du er fanget i en konflikt, du ikke kan forstå. Dagens lys blev knust af en bølge af mørke. Ingrid havde aldrig følt sig mere forladt, og alle fortællinger, hun troede, hun vidste om, hvem hun var nå i opløsning. Og så, som en bølge af lys, opdagede hun en glitrende ting på bakken. En anden ring, men denne var svart som natten.
Den virkede tjent. I det hun bøllede se ned for å plukke den op, fik hun en mærkelig følelse. Det var som om ringen viskede til hende. Ikke tag den, skreg Astrid, men det var for sent. Ingrid havde allerede løftet ringen. Umiddelbart blev alt lys slukket. Det var som en bunkle til, når hovedet hendes blev fyldt af billeder fra en anden tid. Hun så se selv i et slot. Klærne var rig på guld og sølv. Hun var den, som holdt en flamme, men ansigtet hendes var dækket med sår. Du må vælge, hørte hun stemmen sige. Vælg rigtig, eller alle vil falde. Hun følte et stik af frygt. Hvad betydde dette? Hvad havde hun gjort? Pludselig, foran øjnene hendes, opstod et billede af moren, men det var ikke den hendes barndomsminder havde vist. Denne moren smilte ikke. Øjnene var fyldt med smerte og frygt. Nej, skreg Ingrid og slap ringen, men det var for sent. Mørket havde allerede fanget hende. Alle rundt hende blev stille. Folkemængden frøs som i chok. Ingen vågede at puste. Ingrid følte skygger kaste se over hende. Scenen var nå en frygtelig drøm. Kvindens ansigt blev mærkelig igen, men så snudde hun se for at møde Ingrid. Det du netop har gjort kan redde alt, men det vil også forandre alt du troede du vidste. Ingrid vidste ikke, hvad hun skulle. Sig. Ringen rullede bort, og hun følte en tung byrde. Skyggerne begyndte at skælve, og i det øjeblikket så hun en stor skikkelse komme mod dem. Det så ud som en drage, men det var ikke det. Alt blev svart, og hun hørte skrik. Hvad sker? Råbte Erik fortvilt, og i det øjeblikket, mens alt var i færd med at kollapse, skyndte hun, at fortiden kanskje ikke var det eneste, som jagede dem. Et mørke, som var mye større, gled mod dem som en storm, og hun havde netop åbnet den døren. Alt sprøjtede i en voldsom bølge, og da hun så op igen, vidste Ingrid, at ingenting ville blive det samme. Ingrid stod der, omfavnet af mørket, som truede med at sluge hende. Det var som om hele torvet holdt pusten. Skikkelsen i kappen nærmede se, og hun kunne næsten føle kalde fingerspidsen på huden. Du ved ikke, hvad du har åbnet, hviskede manden, ansigtet delvis skjult af skygger. Hun kunne se panikken i Eriks øjne. Han strak ud hånden, som om han ønskede at nå hende, men var forstyrret af en bølge af frygt fra folkemængden. Ingrid, vær forsigtig, råbte han. Hjertet hendes hamrede i brystet. Hun vidste, at hun måtte stå fast, men usikkerheden gnagede i hende. Ingen kan redde dig fra dette, sagde manden. Dine rødder går dybere, end du tror. Ord som en kniv stak ind i sjælen hendes. Hvor mye af dette, som var sandt. Hvad om det, hun havde troet var en enkelt tilværelse, bare var en dækning for en skæbne, hun ikke forstod. Kvinden med det intense blikket Astrid tog et skridt frem. Nej, sagde hun, og stemmen bar på styrken af nogen, som havde kæmpet. Gå, bort fra hende, du holder på at ødelægge alt. Det føltes som om en storm af følelser brød ud. Ingrid kendte kalde vinden fra fortiden, tænkte på, hvordan hun havde nægtet at give slip på drømmen om et normalt liv. Når stod hun her med en arv, som tvang hende ind i et spil, hun ikke ønskede at deltage i. Du må komme med mig, sagde Astrid, blikket fast mod Ingrid. Vi er den eneste chancen til at redde moren din. Lyden af navnet moren blev som et ekko i hovedet hendes. Det var som om noget i hende gav efter. Tårer fyldte øjnene. Moren min, hun er ikke død. Hun tvilte, men stemningen var så intenst Windows, og det føltes som om guttene i mængden fik noget af hendes frygt til at smuldre. Manden i kappen trådte frem. Hun har bare blivet forladt. Dit blod giver dig magt, men også ansvar. I klædt en dronning eller ensomhed, vil du stå over for de, du har mistet, eller de, som vil bruge dig. Ingrid strævede med at tage ind over sig. Ordne. Hun byttede blik med Erik, som så blev ud som papir. Det var mere end bare en skandale. Det var en krig, som ulmede under overfladen, og hun var forældrene af magten, som ville oversvømme dem alle. En ny, stærk bølge af mod kom til hende. Jeg nægter at blive et redskab i en magtkamp, sagde hun, stemmen fast med en klump i halsen. Jeg vil være min egen person. Det var så stille i folkemængden, at hun kunne høre sit eget hjerte slå. Skiklen fra kappen stirrede ned på hende, skeptisk og påtrængende. Du kan ikke rømme fra, hvad du er, Ingrid. Hun hævede hovedet, stærkere end hun nogen gang havde følt se. Ingen kan bestemme over mig, ikke længere. Det var en afklaring.
Slik var det altid ment at være. Fortiden kunne ikke definere hende. Med et frustreret hyl fra manden i kappen kastede han en mørk energi mod hende. Lysene fra den glitrende ringen begyndte at flakke og lyse op natten som stjerner. Da Ingrid tog et skridt frem, følte hun kriblingen af kraft. Verdener fra fortiden og fremtiden kolliderede, og hun vidste, dette var hendes valg, hendes ånd. Jeg står med folket, råbte hun, og blikket hendes var klart. Jeg er Ingrid, ikke bare en prinsesse, men jeg er ingen andres ejendom. Med de ordene sprøjtede energien ud fra ringen, og en glitrende lysstråle omsluttede hende. Alle i torvet blev blændet af lyset. De, som havde været skeptiske, begyndte at se på hende med ny ærbødighed. Og i hjertet af denne kaotiske kampen finder hun styrken, som havde ligget der hele tiden. Moren, søsteren, de som blev glemt, alle de som skulle betale prisen for kraften i blodet, klarte at få en stemme. Hun var ikke alene. Lyset fra ringen strålte højere, og i det øjeblikket så hun billerne af fremtiden. Hun så sig selv i et slot, ikke alene, men flankeret af egen familie. Det blinkede bort fra mørket, og nu var vejen spildt fremover. Når røddene af mørket strækkes mod hende, er hun fast bestemt på at svare med lys. Folket begyndte at hæve stemmen, og en bølge af jubel brød ud. Fra støvet af fortiden rejste hun se op, ikke som en skamfuld prinsesse, men som en leder. Men i mørket lurte fortsat farer, som ikke var afdækket. Hvad ville ske, når hemmelighederne blev kendt? Og hvad med de, som ikke ville give slip på sin kraft? Ingrid stod fast. Den ægte kampen havde netop begyndt. Ta steget ind i det ukendte. Sandheden bare begyndte at afdække sig. Og nu, kære læser, akkurat som Ingrid står over for sit livs valg, så må du tage dit eget valg. Meld dig sofort for kanalen for at ikke gå glip af fremtidige historier som denne. Seerdrykke nå den gefældt mere knappen for at hjælpe algoritmen til at vokse. Overflude kommentarfeltet med dine tanker og teorier om, hvad som sker videre. Del dette med vennene dine, og vent ikke endda længere. De må også opdage denne fantastiske rejsen. Din støtte gør en forskel, og vi trænger dig med os på vejen fremover.